Hej, jeg hedder Martin, og jeg er fysioterapeut her på Rygcentret på Budolfi Privathospital. Hvert år, når sneen falder, så ser jeg patienter, der har fået slemme rygsmerter af skovlet sne. Her der får du 2 gode råd, der forebygger, at det er dig, der får ondt i ryggen af skovlet sne. For det første, når du går og skovler sne, så belaster det dine led og dine muskler i ryggen. Og er din ryg ikke vant til at blive belastet med fysisk træning eller hårdt fysisk arbejde, så er der intet mærkeligt i, at du bliver stiv og du bliver øm, eller at du får en overbelastningsskade, som gør rigtig ondt, og som det tager noget tid at komme over. Når du går og skovler sne i en krumbøjet position, så har du måske lagt mærke til, når du har skovlet lidt tid, at din ryg den er stiv og træg, når du skal rette dig op igen. Det er det første tegn på, at du er ved at overbelaste dine led og muskler i ryggen. Du kan kompensere for den overbelastning ved indimellem lige at lade skovlen ligge, tage en pause, hvor du bøjer ryggen den modsatte vej, altså strækker ryggen bagover. Jeg plejer at starte med lige at få min ryg til at kunne rette sig op igen, så sæt hænderne i lænden, buk mig bagover et par gange, måske en 4-6 gange, og så lige blive stående i den bagoverbøjede position i et sted mellem 10 og 30 sekunder. Den lille strækøvelse, den sørger jeg for at lave jævnligt, nogle gange når jeg går og skovler sne. Og på den måde der kompenserer jeg for den belastning, der er for mine led og muskler, at gå i den krumbøjede position og skovle. For det andet, jeg er meget glad for min flotte røde sneskovl her. Den kan flytte en masse sne, men alt det sne er også tungt, og jo mere sne der er på skovlen, jo mere belaster det ledene og musklerne i ryggen. Hvis du vil passe ekstra godt på din ryg, når du skovler sne, så i stedet for at bruge sådan en stor sneskovl som den her, så kan du tage en mindre skovl, hvor der kan være mindre sne på, så belastningen ikke er så stor på din ryg. Og så kan du sørge for at gå tæt på det sne, du skovler, så du ikke skovler så langt fremme foran kroppen. Har du fået slemme rygsmerter af at skovle sne, så er du naturligvis velkommen til at bestille en tid hos os. Så skal jeg nok give dig de råd og øvelser, der får smerterne til at gå væk så hurtigt som muligt. Tak fordi du kiggede med her.